Ja. Hej, vi skal lige fortælle lidt om velfærdstrekanten, som er den her trekant, som illustrerer de tre aspekter inden for velfærdssamfundet. Og øverst op, der har vi staten, som er inde under den socialistiske ideologi, fordi at vi betaler nogle penge til staten, som går ud til fællesskabet, og det er meget politiske beslutninger, og altså det er politisk vægt, det er det politiske, der bliver lagt vægt på her, og det er meget sådan det offentlige sektor, der styrer det. Ja, så har vi civilsamfundet. Ja, civilsamfund, det er konservative, eller de konservative ideologier. Det handler om et socialt netværk. Det er meget uformelt, og det handler ikke om profit, ligesom markedet normalt gør. De ting, der har betydning i civilsamfundet, det er forældrene og vennerne, og de mennesker, du har i din omgangskreds. Det er meget socialt i forhold til stat og marked. Ja, og meget det der med altså normer og traditioner. Ja. Det er også derfor, det er konservativt, fordi det er sådan familie og sådan noget. Ja, og så er der markedet, som går ind under liberalistiske ideologi, og som er meget med udbud og efterspørgsel, og at det er sådan lidt, at for eksempel hvis man slår sig eller brækker et ben, så går man ud og køber sig til sygehjælpen og til det, man sådan har brug for, og som at drivkraften, det er sådan af pengene, så det handler sådan også om at kunne skaffe den hjælp, man har brug for. Det er ikke noget, man bare får til tilbudt. Og så er det meget sådan profitorienteret. Ja, og så kan man så sige til sidst, at i Danmark, der har vi meget med, at det er staten, der er i centrum, fordi at vi betaler nogle penge til staten, som udbyder til hele fællesskabet, så vi ikke sådan skal betale hver gang vi skal på sygehuset. Hvor det for eksempel i USA er det meget med markedet, hvor det er pengene, der er drivkraften, hvor man altså nærmest skal betale hver gang.